Hej, mit navn er Morten Kusk. Jeg arbejder hos Vertica med online marketing og webanalyse. Det jeg vil snakke lidt om i dag, det er den her problemstilling med, om man skal køre annoncer på sit eget brandnavn, altså firmanavn i AdWords. Det er en tilbagevendende problemstilling, som jeg tit og ofte sidder med, når jeg sidder med mine kunder, hvor vi skal prøve at tage stilling til, skal vi egentlig bruge de her brandannoncer, eller skal vi ikke? Som regel er der et godt argument for at bruge det, og det vil jeg prøve at dykke lidt dybere ned i det, jeg kommer til at præsentere her. Tit og ofte så ser jeg også, at når jeg overtager en konto eller skal hjælpe nogen med en konto, så ser jeg faktisk også, at selvom de tror, at de egentlig har kørt nogle annoncer imod en eller anden produktkategori, så er rigtig mange af de søgninger, der rent faktisk er kommet ind, det er faktisk branded annoncer, hvor folk har søgt på deres firmanavn, og så lad os sige sofaer for eksempel. Så tit og ofte så bruger folk faktisk penge, og de bruger noget visning på at annoncere på deres eget navn. Og det er tit og ofte det, jeg anbefaler dem, at vi ligesom får det her delt over i en kampagne for sig selv, så man afsætter et budget til det. Og så har man et budget til at ramme de kunder, som måske ikke søger, lige har ens brand eller ens butik i tankerne, når de søger. På den måde så får man større gennemskuelighed med, om man egentlig lykkes med sin AdWords, eller om man ikke gør. Godt, lad os prøve at se på, hvad det egentlig er, man har mulighed for at lave af brand annoncer. Jeg har lavet sådan en skabelon her for, hvilke muligheder man har med sine brand annoncer. Først har vi heroppe en overskrift, det er den gængse. Det er det, man laver i alle AdWords. En overskrift på 25 tegn, og så sætter Google domænenavn ind her. Så har vi selvfølgelig URL'en her, og der kan man selv bestemme, hvad det egentlig er, man smider ind i den her. Det kan både være, at man signalerer, at man går til forsiden, men det kan også godt være, at man signalerer, at der er en underside, som jeg har indikeret her. Hvis vi lige tager dem her annoncen helt færdig, så har vi en beskrivende linje her og en beskrivende linje her. Det er altså de gængse og standard annoncer, som vi altid ser. Hvis vi tager de her heroppe, så har vi muligheden for at smide et telefonnummer ind. Det er meget belejligt, især hvis folk søger på en mobiltelefon. Derudover så har vi noget hernede under, der hedder Callout. Det er muligheden for at komme med nogle enkle budskaber på en kort format, men som ikke er klikbare. Så det kunne være sådan noget som 30-dages gratis retur eller fri fragt, eller hvad det nu kan være, man vil ud med. Der er muligheden for at smide dem ind her. Så er der også muligheden for at få godkendt nogle anmeldelser eller nogle priser, som man kan få ind her. Det kunne være, at man har modtaget en eller anden pris, som man gerne vil signalere her i sit helt ude i sine annoncer. De skal lige godkendes først af Google, men hvis man får det, så kan det virkelig være en fordel at få dem ind. Så er der noget geografisk her, altså en adresse. Hvis man ligger mange forskellige steder i landet, så vil det så som regel være den, der er tættest på. Med mindre folk, de har søgt på en geografisk placering. Så er der lidt omkring, om der er åben, og hvordan åbningstiden er i ens butik, hvis man har en fysisk adresse, eller hvis man selvfølgelig også bare har åben i sin webshop. Og så til sidst, så har vi nogle undersidelinks hernede. Undersidelinks kan vises på to måder. De kan vises som sådan nogle store annoncer her, hvor man har en overskrift og to beskrivende linjer. De kan også vises som nogle enkelte links her, hvor det bare er det, der hedder overskriften her, der bliver vist hen af de klikbare, og der kan man sende folk ned til nogle dybe sider inde på der ens website. Især når det hedder brand annoncer, så ser man ofte, at hvis man laver underside links og får udfyldt alle linjerne i de her underside links, så har man muligheden for at få op til 4 dybe links ned i ens produktkatalog. Kategorier eller ens andre sider, hvad det nu kunne være, man gerne vil signalere med det her. Så det er standardopbygningen og de muligheder, man ligesom har i en brandannonce. Godt. Jeg har kigget lidt i, hvad det er for nogle typer af brandsøgninger, vi som ofte ser. Altså for eksempel, hvis man der folk søgte på Vertica, og hvad de så søger sammen med Vertica. Jeg har kigget på en række af vores kunders analytics-tal og AdWords-kontor, kig på, hvad det egentlig er, der sådan gængst bliver søgt på, og jeg har forsøgt at dele dem ind i nogle kategorier.
Det vi som regel ser mest, det er de her meget produkt- og salgsorienterede søgninger. Så det kan være, at folk de søger på et brandnavn, altså butikkens navn, og så et produktnavn. Det vi aller ofte ser, det er brandnavnet sammen med en kategori. Altså det kunne være boliger bliver søgt sammen med sofaer eller spisebord, eller hvad det nu kan være. Så kan det være, at hvis man har forskellige brands inde i sin shop, jamen, så kan det være, at folk de søger Sony og sammen med ProShop, eller hvad det nu kan være. Og så er der selvfølgelig også folk, der gerne vil have et katalog. Det kan måske være en B2B-orienteret virksomhed, hvor man har nogle kataloger, som folk gerne vil finde inde på en site. Det er de produktorienterede. Når vi går lidt længere ned ad den her vej med produkter, jamen så er der tit og ofte også det her søgning på en eller anden form for tilbud, altså en god pris. Og det vi allermest ser, det er sådan noget som udsalgssøgninger. Lad os sige, det kunne være ProShop, hvor folk de søger på udsalg, eller det kunne være, hvad det hedder, H&M, hvor folk de søger på udsalg sammen med. Det kunne også godt være, at folk de søger imod en udsalgsavis, hvis de ved, at de måske er vant til, at de bliver husstandsomdelt. Jamen, så går de ind og forsøger at finde den her udsalgsavis fra det her, den her butik. Så tit og ofte, hvis det handler om tøj og boliginteriør, noget hvor, folk, hvor tingene går imod, jamen, så er der også tit og ofte en søgning mod outlet. Og det vi også ser, og som de fleste selv gør, jeg gør det selv, jamen, hvis man støder på et checkout, hvor der er en mulighed for at taste en rabatkode ind, så er der rigtig mange, der går ind og laver en søgning på brandnavn sammen med rabatkode, for at se, om der er en mulighed for lige at spare 10%, eller hvad det nu kan være. Godt. En anden type søgninger, der er, det er de lidt mere orienterede søgninger imod selve brandet. Det kan være kunder, man allerede har, eller det kan være samarbejdspartner, eller hvad det nu kan være, der søger på de her ting. De typiske, det er dem, jeg har kaldt infosøgninger. Altså det er, hvor folk de søger på kontaktoplysninger, telefonnumre. Det kan være, man søger på en bestemt medarbejder i virksomheden. Det er tit og ofte det, der sker ved B2B-virksomheder. Så kan der være åbningstider, hvis man er retailer, butikker eller byer sammen med brandnavnet. Det er meget de her kædeorienterede butikker, som oplever det. Så i den lidt mindre skala, så er der sådan nogle søgninger som brandnavnet sammen med CVR-nummer, brandnavnet sammen med et regnskab, hvor folk de tjekker virksomheden og hvordan det går med virksomheden. Og så er der selvfølgelig også de her søgninger, hvor folk de søger på et job sammen med virksomhedsnavnet. Den anden kategori, det er så, når vi taler kundeservicen-delen, jamen det kunne være, at folk de søger imod en eller anden form for kundeklub sammen med brandnavnet. Det kunne også være, hvor folk de søger login sammen med brandnavnet. Det er altså, hvor de har en eller anden tilhørsforhold til din butik allerede, og egentlig bare gerne vil derind. Så er der de her søgninger mod handelsbetingelser, i form af, hvor folk de søger på fragt eller returret, eller hvad det nu kan være. Tit og ofte så ser man også de her søgninger, både Trustpilot og anmeldelser, hvor folk de måske er i overvejelsen om de vil handle hos dig. Og lige tjekker en sidste gang, om du har nogle dårlige anmeldelser, eller om du har en dårlig score på din Trustpilot-profil. Godt. Det var sådan de forskellige typer af brandsøgninger, man kan opleve. Det er selvfølgelig helt afhængigt af, hvilken branche og hvilken virksomhed man er, hvilke af de her kategorier, ens kunder de søger, eller samarbejdspartner de søger. Der er ligesom to ting, man bør overveje, når man tager stilling til, hvordan ens brandannoncer skal se ud, og selvfølgelig også, om man vil køre brandannoncer. Den første og nok vigtigste, det er den her med, jamen, hvordan er situationen ude i søgemaskinen? Har du dårlig position på det organiske resultat selv på din brand, eller har du ikke nogen de resultater, du gerne vil vise frem først og fremmest? Og er du presset af konkurrenterne på de her søgninger? Lad os sige, at vi taler om en brandsøgning, hvor folk de kobler det sammen med en eller anden produktkategori. Jamen er der så en masse annoncer på den her søgning? Jamen så kunne det godt være, at det var en god idé at ligesom understøtte og få så meget synlighed som muligt med nogle brandannoncer. Den anden ting, du kan overveje, jamen, det er det her om du kan forbedre
den oplevelse, kunden får, eller om du har en eller anden fordel, du kan pushe ud i søgeresultatet via den her brandannonce. Lad os for eksempel sige, at du har mange søgninger på udsalg, men du egentlig ikke har udsalg på din side. Jamen, så kunne det godt være, at du skal i de perioder, hvor du ikke har noget udsalg, at du skal køre en brandkampagne på dit brandnavn og udsalg, som leder ned på din tilbudsside. Eller hvis du har en filtreret søgning på din side, hvor du bare leder folk derned, sådan at du stadig giver dem de gode tilbud fra start af, for det er det, de er ude efter, men det er ikke udsalg, du pusher der. Det kunne også godt være, at hvis du kan se, at der er nogen, der søger på rabatkode, og du måske har 10% rabat til alle dine nyhedsbrevsmodtagere, jamen så kunne det være, at du ligesom tog fat om den, og fik det pushet ud i dit søgeresultat, at man kan sådan set signe op til din nyhedsbrev og få 10% rabat allerede med det samme. En anden ting, man kunne tale om, det er, hvis man snakker om de her mere infoprægede søgninger, jamen så har du rigtig mange konsulenter, som der bliver søgt på tit og ofte, jamen så kunne det være en meget fin service, og ligesom pusher det helt ud at køre brandannoncer på dine medarbejders navn, og måske koble noget budskaber på her, et for eksempel et telefonnummer. Det er selvfølgelig helt afhængigt af, hvilken branche, som sagt før, men prøv at sætte dig ned, kig på dine søgninger, kig på, om der er nogle muligheder, hvor du kan vende det til en fordel, og kig på trusler, selvfølgelig også, hvor du måske bliver nødt til at køre dine brandannoncer. God fornøjelse med det. Vil du gerne blive klogere på trends i e-handel, søgning eller browseroptimering? Du kan gratis downloade Værnskas e-bøger på værnskas.dk. Følg Værnskas TV på LinkedIn, Twitter og Facebook, så får du besked, når vi udsender nye indslag om e-handel og iværksætteri.